Jamen her har vi den nye Galaxy Note 2, anden version af vores telefon med lidt større skærm, og produktet er 5,5 tommer. Her viser jeg den i udgaven, der hedder Titanium Grey, den kommer også i en hvid farve fra lanceringsstart af. Nyt i telefonen er der blandt andet nogle bevægelsesfunktioner, der er ret spændende. Når man går herind. Det nye er, at man kan slå noget hurtigglimt til, så man kan se, om der har været aktiviteter på telefonen, når man ikke har brugt den det seneste stykke tid, den ligger sort på bordet. Men der er også andre ting, for eksempel, at den følger øjnene, når man ligger sig ned, så den ikke roterer, mens man er ved at læse. Det kan vi lige prøve at vise. Hurtigglimt har vi her. Så går vi lige ind her. Demo mode. Og så fører man hånden henover, og straks kan man se, der kommer lys i den, og den viser klokken. Og hvis der har været nogle hændelser, vil den vise med det samme, der har været 2 opkald og 3 sms'er. Når vi kigger på skærmen, så ligner den jo en almindelig S3'er, bare med en større skærm. Vi har alle siderne herude. Men vi har også mulighed for at gå ind og lave en anden startskærm. Og det er en lidt nemmere startskærm, som kan anbefales til dem, som synes, det er lidt for mange ting, vi kan putte på forsiden fra starten af. I praksis så ser man her kontakterne, man kan lægge på. Der er direkte store, tydelige ikoner til, hvilke programmer, der kører. Eller indstillinger, altså favoritindstillinger, som måske min far han ikke lige kan huske, hvordan gjorde jeg. Man skal jo 3-4 step ind i et menu og ud igen. Så ringetone for eksempel direkte ind i ringetonen, og når man har valgt en og siger OK, så går den direkte tilbage igen. Dataforbrug direkte ind og aflæste, og derfra direkte ud igen. Meget let at bruge for folk, der synes, ah, det her smartphone, er det måske noget farligt noget? Det mener vi jo ikke, det er. En ny feature i Note 2 er også funktionaliteten, der hedder blokeringstilstand. Hvis vi slår den til og går ind i den, så kan vi nu definere, i hvilket omfang og tidsrum man ønsker at blive forstyrret af sin telefon. Ja, det kan jo være, at man om natten for eksempel gerne vil se, hvis nogen har prøvet at ringe, men rigtig gerne ikke vil forstyrres. Så kan man simpelthen deaktivere opkald om natten i et givet tidsrum, og samtidig kan man tillade for eksempel ens mor og kæreste, at det er dem, der godt må ringe. Og man kan vælge mellem meddelelser, alarmer eller LED-indikatoren, altså lampen, der blinker op i det ene hjørne. Så man kan selv definere, hvordan og hvornår vil man forstyrres af hvilken type hændelse.